Goddag, goddag. Velkommen til Mand i Bil. Så tænkte jeg, at tiden var til at diskutere, hvad man mener med fascisme. Og det er igen en af de her ting, som er en meget lang historisk ting. Og det stammer helt tilbage fra rent faktisk fra romertiden. Fascis eller sådan noget, det var en symbolik, man brugte som symbol på, at man var sammen, var man stærk eller sådan, ikke? Ligesom et bundt, et næ af halm eller strå. Og det er også en af de fascistiske symboler, der ikke mindst blev brugt i Italien, hvor det er jo sådan set med romers tidshorisont, at det er neofascistisk, ikke? Men det er det, vi sådan i moderne set kalder fascistisk, at man brugte den her fascis, som det hed, som symbol på sammen er vi stærke, agtige, ikke? Og gjorde Heil Caesar hilsner og så videre, ikke? Og hvorfor er fascisme blev så populært i 20'erne? Det tror jeg hænger meget, meget, meget tydeligt klart sammen med en kombination af, at monarkierne i de store imperier i Europa ikke fulgt med tiden, når man så må sige, og så Første Verdenskrig, ikke mindst. Det er nok den vigtigste grund, ikke? Den Første Verdenskrig skabte så meget uro i verden, men særligt i Europa, og så meget vrede og uoprettelige, hvad hedder sådan noget, skade på grupperinger og folks idéer om, hvad det vil sige at have en stat og alle de her ting, ikke? At posen blev bare rystet så voldsomt, at der begyndte at dukke nogle rimelig voldsomme idéer op. Ikke mindst på grund af Versailles-traktaten, som jo bare splittede verden op på kryds og tværs efter sejrherrenes ønsker, ikke? Det skabte utrolige uroligheder. Så Første Verdenskrig var ikke alene slem, fordi den var Første Verdenskrig. Den var også slem, fordi den skabte alle de uroligheder i verden, som fulgte i kølvandet i 20'erne og i 30'erne, og skabte fascistiske bevægelser i Tyskland, Italien, ja, i hele verden for den sags skyld, ikke? Men særligt i Tyskland, Italien og Spanien, ikke? Men hvad er fascisme? Fordi der er også, altså man kan sige, at det 20. århundrede var kampen mellem voldsomme totalitære systemer, som var baseret på to måder at gøre det på. Den fascistiske model og den kommunistiske model. Og det er så måske lidt firkantet at beskrive det på den måde. Hvis man går op i politisk historie, så kunne man sikkert gøre det mere nuanceret, end jeg gør det der, ikke? Men det er ikke helt ved siden af i hvert fald, vel? Og at det så er blevet forvansket og fordrejet og udnyttet siden altså med antifascist, antifa og sådan noget, som rent faktisk er dem, der er fascistiske nu, ikke? Antifa er dem, som er fascister, så der er vendt op og ned. Det hele er blevet gaslightet til ukendelighed, så der er ikke rigtig nogen, der længere ved, hvad det egentlig vil sige, fascisme. Fascisme, altså kommunisme, er, når staten er økonomien. Der er kun staten. Der er ingen deling af magten, så at sige. Der er staten, og så er der alle de andre. Der er dem, der bestemmer, hvordan tingene skal fordeles, og hvordan de skal produceres, og så det hele. Det er staten, der kører hele lortet, ikke? Egenrådigt. Fascisme er, når markedet og staten på en lidt simplificeret måde kan siges, at arbejde sammen om at kontrollere resten af menneskerne, ikke? Det vil sige, når staten ikke går ind og siger, nu skal vi bestemme, hvordan det hele skal køre. Fascisme er mere udspekuleret end kommunisme. Kommunisme er rendyrket ideologi, ikke? Fordi
det er at eliminere al værdiskabelse i den forstand, at det skal ikke være værdiskabelsen, der er den regulerende mekanisme for produktionen. Det skal være, om jeg synes, der skal være den her vare eller ej. Det er det, som kommunisme går ud på. Det er derfor, det ikke fungerer. Ikke? Fordi hvem fanden skal bestemme det? Ikke? Når der er et markedsmekanisme, så er der altid en eller anden form for værdiskabelse, der afgør, om et produkt bliver produceret. Og det er jo så også en af de kritikpunkter, som kommunister har. Jamen hvad så, hvis jeg gerne vil have sådan en, og der ikke er nogen, der laver den? Hvad så? Hvem skal så lave den? Ja, så er svaret, jeg skal simpelthen så lave den selv. Ikke? Men når markedet og staten går ind i en alliance, kan man sige, om at kontrollere arbejderen, skal vi sige det på den måde, så er det fascisme. Fascisterne har mere sans for, at det der med at bare kontrollere det hele, ligesom kommunisterne gør, det vil ende galt, fordi de ved godt, at... Og det er også meget mere besværligt egentlig, ikke? Man skal bare micromanage helt vildt meget i kommunistisk styre, ikke? Og det gider folk jo ikke. Dem, der micromanager, de gider sgu heller ikke sidde og micromanage hele lortet, vel? Så de gør det meget nemmere for sig selv, og så barberer de bare produktionen væk, som de ikke lige gider håndtere, ikke? Og derfor bliver alle hele tiden fattigere og fattigere og fattigere i kommunistiske styre, ikke? Men fascismen er væsentligt mere spekulativ, ikke? Fordi den går ind og siger, okay, ja, hvis jeg nu siger til markedet, at de skal samarbejde med mig på den her måde, det vil sige, jeg kommer og fortæller dem nogle ting, de skal give mig nogle penge, så får de nogle goodies af mig, og så videre, ikke? Så er det fascisme. Og det har vi allerede i fuld vigør, ikke? Det har vi haft længe i den vestlige verden. Det vi havde under Adolf Hitler og lignende fascistisk, det er bare den ekstreme version af det, ikke? Det er den ekstreme version, som også er sådan lidt halvidealistisk, ikke? Altså det er svært at afgøre sådan nogen som Adolf Hitler og Mussolini, hvad de egentlig var for nogle mennesker, fordi både Hitler og Mussolini, de startede ud som kommunister, ikke? Og så fandt de ud af, at den der nationalsocialistiske er en bedre, den har et anstrøg af sådan wagnersk storhed og sådan den her den romerske idé og sådan noget, ikke? Den der form for grandiositet, som, og det er særligt en afspejling af de mennesker, der sidder og kører det, at de har en eller anden brist. Ikke? At det giver dem en følelse af et mål, fordi kommunisme kan godt blive sådan noget, vi skal alle sammen rende rundt i de samme kedelige blå dragter, eller sådan et eller andet. Ikke? At det hele skal bare være kedeligt, fordi hvis der er nogen, der nyder det her, så er det fordi, at de har for meget, og så skal det tages fra dem og sådan noget, ikke? Og det bliver sgu lidt fodslæbende i længden. Og der er lidt mere ramachan og glorie, hvad hedder sådan noget, der er lidt mere spræld i en nationalsocialisme, ikke? Der er sgu nogle store, altså, kommunismen, det de kan strække sig til, det er at vise deres raketter frem på den røde plads, og så er det det, ikke? Der er sgu mere, og det skal ikke forstås, at det er ironisk ment, ikke? Det er mere gøjleragtig, cirkusagtig måde at fungere på som nationalsocialist. For det har det der nationalistiske strøg, det er, at vi er en sådan, vi er en gruppe af overmennesker her, ikke? Men pointen er, at fascisme, det er, når stat og marked eller markedsoperanter, de samarbejder om at kontrollere arbejdere. Så er det straks mere interessant at kigge på, ikke? Fordi, nej, vi har ikke rendyrket kommunisme i Danmark. Men kommunismen, mens det er socialisme, og det arbejder på at få 100% kommunisme, så er der faktisk ret stor chance for, at det går hen og bliver fascistisk i stedet for. Og det er det, som er svært at spotte. Fordi folk, der tror, at det her er et socialistisk system, tager fejl. Det er det ikke. Det er blevet et fascistisk system i stedet for, ikke? Hvor stat og marked samarbejder om at kontrollere menneskeheden. Fordi problemet er, at når folk de kigger efter fascismen, så kigger de efter små hysteriske mænd med overskæg, ikke? Eller nogen, der render rundt i strækmars. Eller, du ved...
nogen, der koger jøder, eller sådan noget, ikke? Det er det, de leder efter. Men det skal du klare, det, skal du ikke, det er da ikke det, du skal finde det, vel? Altså, hvis du skal lede efter en false flag, så skal du ikke kigge efter det, der sidste gang skete. Du skal ikke kigge efter flyvemaskiner, der flyver ind i store bygninger eller sådan noget, vel? Du skal kigge et andet sted, ikke? Næste gang, så er det måske en virus eller et eller andet, ikke? Og forresten, der var noget med en pandemi. Det er, altså, sådan nogle strømninger her, det er, at de har sådan en shapeshifter-evne. At tingene ændrer sig, men det er stadig det samme, ikke? Det er lidt ligesom, man snakker om, at historien, den gentager sig ikke, men den rimer. Og det er måske en god parallel, man kan sige, at den rimer, at det, du skal se de underliggende strømninger i det, eller underliggende mening i det, frem for den udadvendte form, det har. Den direkte empiriske form, det har, ikke? Og det er derfor, at fordi mennesker er så gode til at abstrahere, det er den evne, man skal udvikle som filosof, det er den abstraktion, som man kan se de større linjer i tingene. Fordi det er altid filosofen, der kan se, hvordan strømningerne er. Men der er ikke nogen, der gider lytte til filosoferne, fordi de har ikke fokus på den der... Nej, men det var ikke sådan, det var sidst. Der er ikke nogen mænd i strækmarser og under dit årskæg nu. Så derfor har vi ikke fascisme, vel? Eller en Mussolini, eller en Franco, eller hvad det nu er. Eller en Stalin, eller sådan et eller andet, eller Castro, eller hvad ved jeg, som den kommunistiske version, ja, det har vi heller ikke. Så folk siger, så er alt jo fantastisk, ikke? Og slaveriet er blevet afskaffet, så der er heller ikke noget slaveri mere, fordi der er ikke nogen, der har lænker på, vel? Der er ikke, det, vi er jo ikke sorte, vel? Og der er ikke nogen, der slår os med en pisk, så derfor er der ikke slaveri. Men så kan du ikke se den dybere mening i tingene, vel? Det er det der med at kunne se den dybere mening i tingene, som gør, at man er i stand til at kunne se tingene, før det er for sent, ikke? Når først der er jøder, der bliver kogt i ovnen, eller gulaglejre, så er det for sent. Så kan du ikke stille og sige, hov, det der derovre, det er fascisme, eller hov, det derovre, det er kommunisme. Jamen, så er det for sent. Det skal netop ikke implementeres for, at man kan se det. Man skal kunne se det, før det sker, ikke? Man skal være, hvad sådan noget, early warning, eller sådan et eller andet, og sige, og det er jo netop det, som er så fucking irriterende, at det her, det er en rigtig vigtig brydningstid her, i den her tid, ikke? Med at folk bliver, ved jeg, sådan noget karaktermyrdet ved, at hvis du siger de forkerte ting, så er det fordi, du er sådan, og så bliver du lukket ned, ikke? Men det er jo netop, hvem er det, der lukker hvem ned, ikke? Hvis dem, der lukker ned, samtidig også dem, der fortæller dig, hvad agendaen er, og hvordan man skal forstå verden, så er det dem, der kontrollerer det hele. Og dem, der kontrollerer det hele, det er dem, der som regel gerne vil have enten kommunisme eller fascisme, ikke? Så hvor skal du kigge hen? Hvis dem, som er kritiske, bliver lukket ned, og dem, der lukker ned, er dem, du altid lytter til og tror og siger sig og fortæller dig sandheden, hvor er vi så på vej hen, ikke? Hvis der er nogen, der kommer og siger, at du skal have den indsprøjtning i røven, fordi det er farligt derude, skal du så bare stole på, at de siger, har ret? Altså, det er derfor, jeg har sådan en... et mantra om, at man skal lære at tænke selv og opbygge den indre styrke til at ture og tage nogle beslutninger, som ikke nødvendigvis harmonerer med det, som din hersker gerne vil have. Okay? Og hvis du føler en indbygget frygt i kroppen, jamen så er det sgu da det, der er fascismen, ikke? At du er bange for at sige, hvad det er, du gerne vil sige, fordi din hersker har våben. Men er det ikke det, der er fascistisk for fanden, altså? At du bliver tvunget til at deltage i et forskruet system, som grundlæggende er baseret på at udnytte dig. Godt være, at du kan overleve med en relativt høj livsstandard, men det er da ikke det samme som, at du ikke bliver udnyttet, vel? Så det er bare en appel til at prøve at tænke selv for fanden, ikke? Prøv at tænke over, hvad det er, der foregår, og ikke bare, nå, men jeg skal bare passe mit arbejde og tage hjem, og så skal jeg lave en pizza til mig selv, og så skal jeg, du ved, i weekenden, der skal jeg slappe af og gå en tur i skoven, og jeg kan ikke se noget, vel? Og det er netop det, der, når folk siger, nå, men jeg lader bare som ingenting, så er det netop, at alle de her idioter, de tager magt og kontrol, og det hele bliver fascistisk eller kommunistisk, ikke? Så det er bare en opsang til... Mine 177 lyttere, der i stedet skal vi jo starte, ikke? Altså, tænk nu selv for fanden. Tænk selv. Det er det eneste redskab, du har, ikke? Det er tænk selv. Så, ha' det godt. Vi ses næste gang.